Martin Borg, 3-1 i Silkeborg. Hvordan ser du kampen i dag? Jamen, jeg synes, vi sætter os godt på spillet fra start af, men får ikke rigtig skabt noget. Vi er ikke rigtig farlige, får ikke sparket på mål. Men får heldigvis scoret så efter en halv time på vores måske første spark overhovedet på mål i kampen. Og jamen, så kører vi ind til pausen og snakker om, vi går ud og har et mål til 2-0. Men desværre er vi ikke helt klar, da vi kommer ud på pausen. De får scoret, og så bliver det lidt hektisk med, at Arik må blive skadet, og de får så scoret. Ikke? Og vi scorer så til 2-1 med Tobias, og ja, så kører vi ind sikkert hjem derfra. Målet til 1-0, kan du fortælle, hvad der sker? Jamen, jeg får en bold i dybden, jeg mener, fra Esben, og så udfordrer jeg at få driblet igennem to mand, og sparker med venstre mod lange, og så bliver den snittet af en Silkeborg forsvar lige en målmand, og så går den ind i kassen. Hvis du kort skal evaluere sæsonen, eller efterårssæsonen her, hvad vil du så sige til det? Ja, hvis vi skal tage SAS-ligaen alene her, så synes jeg, det er ganske udmærket. Altså, vi ligger nummer 3, og vi har i hvert fald Midtjylland inden for kort afstand, og FCK inden for en rimelig afstand. Og specielt taget betragtning af den dårlige start, vi fik på sæsonen, hvor vi efter 5-6 kampe ikke havde fået særlig mange point. Havde vi fået det, jamen, så havde vi været helt med fremme. Ikke? Så jeg synes, vi skal være rigtig, rigtig glade for det, vi har lavet. Også taget betragtning af, at vi har spillet Europacup-kampe siden af. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Hvordan ser du frem mod Europacup-kampen på torsdag? Jeg glæder mig. Jeg har ikke tænkt så meget over det, men det begynder man selvfølgelig nu. Og vi har alle tider chance for at sende OB videre i UEFA-kampen. Det vil være en fantastisk præstation. Så en sejr i de sidste to kampe, jamen, det vil jo være helt fantastisk. Så jeg glæder mig meget.